Nå, hey! Var du der? Ej, ja, vent. Det der er lidt ulækkert. Hvordan kan du se mit spil? Nå, jeg laver en ny YouTube-video. Ah, der var den. Hey, hvad så der? Det er mig, Skrøster Rotten her. Jeg er faktisk mest alt... meget bedre. Jeg har faktisk lige spillet rigtig meget her på det sidste. Jeg spillede rigtig meget det der Heroes and Generals. Stakker. Du ved, det der er den verdenskrigsspil. Og det tror jeg også, den næste video bliver med. Fordi at det skal begynde. Jeg skal meget godt lide det spil. Og jeg har fået en del timer i det, og jeg er blevet sådan ret god og sådan noget. Men jeg skulle meget godt lide det, men jeg tænkte, nu har jeg sgu lige lyst til at spille noget CS. Jeg har ikke lyst til en kamp, fordi så, nej. Jeg vil hellere spille Wingman, og så, ja. Privet. Er han russer? Åh, nej. Han er russer. Vent, jeg følte at jeg spillede 16-9, men jeg var lige sådan, ah. Det kan ikke passe. Fordi skal lige se, hvordan 16-9 ser ud. Vi kan lige prøve at lave at spille en runde med 16-9. Åh nej, det kommer ikke til at blive godt det her. Ej, det ser dumt ud. Hvad? Altså dengang den højeste resolution er fucked, sker der. Det er engang HD. Åh, hvor er det langt over? Lad os lige sætte det der på. Sådan her. Meget bedre. Hvis vi endelig skal spille 16-9 i en runde, så skal det lige være med fuld HD. Ej, det ser så dumt ud. Man kan ikke... I'm not Russian, by the way. DK. Danmark. Danmark. Astralis. Legoland. Okay, hvor mange hens skal vi give ham, før han forstår det? For det er umuligt at aim med det. Nej, okay, no mind. 3, 2, 1, og det ser meget bedre ud. Ja, yeah, ja. Yeah. Nu kan jeg rent faktisk spille det igen. Det er ikke for mig, nu er det her begyndt at se normalt ud. Njet, jeg har en. Nice. Hold nu kæft, det er på. Nej, så mig lige den timing. Så zoomer jeg kraftigt ud, så kommer han. Okay. We hand bomb. Check out you please. Okay. Okay, det ser rimelig klikker. Eller noget. Ja, yeah. Ivy ser rimelig klikker. Bang. Når man bare skudt ud fra. Det var da også trolls. Ja, men som sagt, jeg kan meget godt lide det der Heroes and Generals. Hvis der er nogen af jer, der har lyst til det, så kan I bare downloade det. Der ligger link i beskrivelsen i min sidste video til det, så kan I bare søge på Steam. Det er gratis, og det er et andet verdenskrigsspil. Og ja, der er vel egentlig ikke meget mere, man skal vide end. Hvis der er, I downloader, så kan I add mig, jeg hedder Mr. Red DK. Og så kan vi spille sammen. Hvis det skulle være noget. Nej. Så kan jeg booste jer lidt. I don't know, I'm just shooting. Okay. Åh, for helvede. That no scope. Hold nu kæft, det var nærmest det kinesiske no scope, det der. Jeg er ved at blive professionel, kan jeg mærke. Lad os lige tage det i replay. Altså, det er ikke bare fedt ud, det tænkte jeg nok. Men, hvordan kan jeg sige det, eller ikke engang jeg selv så det igen i replay? Mærkeligt.
Jeg ved, hvordan jeg ved, hvordan jeg kommer til at edit den her video. Det er da også træls. Fuck! Nice. I hit him in the legs, fuck. Okay, can you go main, then I will go pop. Okay. Nej, ikke snak, mand. Nej, han er faktisk sådan en flink rosa. Okay. Hvordan skulle jeg også bag her? Jeg skulle lige undskylde, hvis min computer larmer lidt mere, end den gjorde før. Men så er det fordi, den ikke skal lave sådan nogle riffs. Den bare kører helt vildt op i omdrejninger. Behind? Jeg er still behind coming i. Nice try. Nå, okay, gæt hvilken runde der er i dag. Eller hvilken runde der er nu. Deagle runde. Guy, can you give me your deal? And yeah, I your. Den her havde jeg sådan en gang. Jeg kan ikke huske den gang, jeg lavede en inventory showcase, hvor jeg havde den her. Jeg ved ikke hvorfor, man er stolt over at vise den frem. Men jo, den her gang sidder der en del den gang. Og havde 20 cent skin. Oh, sorry. Thanks. Oh, I fik lige en skøn, mand. Connector 1, I think. Ej, det var da den sværeste flashbang. Fint løb, jamen. Trains! Nice. Oh, oh, you saved my life, where? Connector! Ej, men det der, det er fandme. Det er dybt benap, det der. Det der, det er helt væk. Jeg burde jo have fået ham der, altså jeg... Flash me where? Pop der. Main. Oh, okay. Bomb train. Last bomb train. Where? Bomb train. Yeah, still bomb train. Nice. Need? Yes. Diamond yet deagle. Yeah, yeah. Who was his there, man? Holy shit. Dansk værste våben. Tak. Uff. Der er ikke rigtig meget optøren. Bob. Hvad? Nice. Kill. Probably Ivy. Ivy? I think so, I don't know. Can smoke connector. Oh, no, man. Just plant behind the tree and I will hold. He fall back, CC. I think he go back. Me too. Go, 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 go. Okay, så skal jeg bare tilbage til pop, sådan så der vi kan vinde den her. Haven't crossed CT yet. So he's still in connector. Or waiting CT. Don't worry, don't worry. Got nice. GG. Jeg vil sige rigtig mange tak, fordi at du har set med på den her video. Det har betydet meget for mig. Og ved du hvad, hvad det også vil betyde meget for mig? Det er, hvis du kommer ind og ser min stream. Hey, rank up! Hvis du kommer ind og ser min stream og giver et subscribe, så lader vi få 125 subscribers, så vil jeg lave en giveaway. Så ja, yeah. Jeg har ikke mere at sige, end vi ses i min næste video. Hej.